Så tror jeg sgu, det lykkes. Jeg havde lige en lille smule problemer inde i Streamlabs med at få den til at starte på den her stream, jeg har præindstillet. Hvilket jo er meget flot for en semi-boomer som mig. Jeg bliver bedre og bedre til det her. Now it works, og der er lyd på det hele, kan jeg næsten fornemme. Hej Sebastian. Hej Kingsy. Hej en, jeg ikke kan udtale. Vi lader lige folk tjekke ind, så jeg kan se, hvor mange der er. Og så imens, så kan jeg jo drikke lidt af min sort arbejde er frihedskamp kop. Der er stadigvæk ikke kommet den her tæller på, i forhold til, hvor mange der ser med i chatten. Men I skriver så fint derinde. Lars Frydendal. Hej Peter. Hej Danmark. Hej Malte. Hej Daniel. Hej Julia. Jeg tror ikke på, at du er en pige. Der er næsten ingen piger, der ser med. Men det kan være, at du er en af de få. Det vi skal i dag. Og jeg ved ikke, om det bliver lidt rodet. Og lidt kort måske også. Jeg ved ikke helt, hvor godt de har forberedt sig inde i. Jeg vil lige sige foderetten, men hos pantefoderne. Fordi jeg har jo nemlig fået et brev fra. Eller en mail fra en pantefod. I forhold til indbetaling med kontanter. Men til folk, der ikke er med på, hvad det her det egentlig går ud på, så laver jeg et lille recap, som jeg har gjort i de andre videoer også. Det er nemlig sådan, at jeg skylder knap 4 millioner kroner i skat. De penge er jeg kommet til at skylde, fordi jeg har været inde i min forskudsopgørelse eller selvangivelse, eller hvad sådan noget hedder, og tastet en masse ting ind. Så nu skylder jeg altså en hel masse penge i skat, knap 4 millioner. Og jeg har ikke lige brevet her med, det må I se en af de andre streams, det er sendt til min e-boks. Så langt, så godt. Nu er spørgsmålet så bare, om jeg kan få lov til at betale min skattegæld med kontanter. Jeg har ikke lige så mange kontanter, som jeg havde sidst. Sidst havde jeg omkring, jeg ved ikke, 70.000 eller sådan noget. Nu har jeg kun omkring 7 eller sådan noget, sådan lidt walking around money. Jeg har købt bitcoins for alle de andre. Men jeg har været sendt rundt i en lang uendelighed mellem banken, Danske Bank, Skat, Gældsstyrelsen og nu pantefoderne. Fordi jeg ringede først til Skat, og de kunne ikke rigtig tage stilling til, om jeg kunne betale min skattegæld med kontanter. De mente, jeg skulle overføre dem med banken på et bankkonto. Så ringede jeg til Danske Bank, og de var i hvert fald også allergiske over for sorte kontanter, og jeg nævnte ordet sort rigtig tit, for jeg ved godt, det er et ord, de er allergiske overfor. Så de mente heller ikke, at de kunne nok ikke lige tage imod mine penge og overføre dem til banken. Så blev jeg sendt videre til Gældsstyrelsen, og her var der heller ikke sådan rigtig noget resultat. De vidste heller ikke, hvordan man kunne betale sin skattegæld med sorte penge. Men den næste Gældsstyrelses kvinde, og det er kun kvinder, jeg har talt med, staten består tilsyneladende kun af kvinder, den næste gældsstyrelses kvinde, jeg talte med, hun skrev til en fode, der så skrev til mig i forhold til den her betaling med sorte penge. Så måske er der snart hul igennem, og hele seancen har været sådan lidt kafkask eller Asterix og Obelix i Romerriget, hvis der er nogen af jer, der har set den herlige tegnefilm, hvor de bliver sendt rundt fra skranke til skranke, fra opgang til opgang, og ingen gider give dem noget svar på deres spørgsmål. De er bare sådan druknet i bureaukrati. Men nu er planen altså, at vi prøver at ringe til pantefoderne. Jeg har fået 2 telefonnumre til de her kære mennesker, der inddriver gæld fra borgerne til det offentlige. Altså også skattegæld, som i virkeligheden ikke er gæld, fordi ingen er forpligtet til at betale skat. Sådan rent moralsk. Skat er ondt og destruktivt, og i bedste fald, i aller bedste fald, så er det spild af penge. Men inden vi starter på det rigtig sjove, og inden vi ringer til de her folk, fordi jeg kunne godt mistænke, at samtalerne kunne blive relativt korte, så vil jeg lige hoppe igennem nogle nyheder. Jeg har nemlig været på Twitter, og det er ikke et godt sted at være, hvis man gerne vil have et lavt blodtryk som liberalsindet, som en person, der går ind for privat ejendomsret. Jeg slog nemlig op på Christian Weises tweet her, og Christian Weise, han er generalsekretær for Oxfam IBIS, som er en meget socialistisk
og forfærdelig organisation, der målrettet arbejder på at få højere skatter, få en større stat, få mere regulering, og alle de dårlige ting i samfundet, det vil Christian Weise gerne have mere af. Så han skriver det her, som jeg faldt over først, stærk klumme fra Pelle Dragsted, med rapport fra Oxfam og Oxfam Ibis. Allerede inden coronakrisen var der forslag om, at overnormale profitter baseret på nye tech-monopoler skulle beskattes. Pandemien har kun gjort det endnu mere aktuelt. Så det, som Christian Weise han skriver her, afslører ham som en slem og destruktiv socialist. At kalde noget en overnormal profit, jamen det er der ikke noget, der hedder. Profit er det, som markedet bliver enige om. Priser er det, som markedet bliver enige om. Hvis to personer aftaler at handle for et eller andet beløb, jamen så er det altså bare beløbet, man handler for. Der er ikke noget overnormalt. Der er ikke underpriser. Der er ikke overpriser. Der er bare priser. Men det kan Christian Weise ikke forstå, og han refererer så til den her klumme, som Pelle Dragsted han har udgivet i Information, eller fået udgivet i Information. Og da jeg selvfølgelig ikke betaler mainstream-medierne penge, kan jeg ikke læse hele klummen, men jeg er sikker på, at jeg ved, hvad Pelle han mener, fordi jeg har fulgt ham et stykke tid og ved, hvad han mener om økonomi, om frihed, om ejendomsret og den ting. Men jeg kan lige prøve at læse lidt op, og så kan jeg kommentere på det, for jeg synes faktisk, det er ret vigtigt, at en af landets magthavere, en af landets ret store debattører, han mener de her ting, og han udbreder de her holdninger. Amazons ejer Jeff Bezos' formue er eksploderet under coronakrisen, mens millioner er blevet arbejdsløse. Det er kun fair at lade dem, der har lukreret ekstremt på krisen, finansiere kriseindsatserne via en skat på merindtægten. Merindtægten, det er også et mærkeligt ord. Det er ligesom meromsætningsafgift, altså moms. Skriver klumme, skribent Pelle Dragsted i dette debatindlæg. Og så står der en masse vrøvl hernede, fordi han hader selvfølgelig Jeff Bezos, fordi at Jeff Bezos han tjener styrtende med penge. Men hvorfor tjener Jeff Bezos mange penge? Det gør han, fordi folk gider at handle med ham, fordi han har et produkt, som er meget værdifuldt for folk. Så selvfølgelig, når statsmagterne lukker hele økonomier ned, forbyder folk at gå udenfor, lukker fysiske forretninger og alle den slags ting, så tænker folk, jeg skal have min vare et eller andet sted fra, jeg skal stadigvæk købe ind, købe gadgets, købe alt muligt, og der kommer Jeff Bezos med Amazon så ind i billedet. Og så begynder de selvfølgelig at handle hos ham, fordi statsmagterne i mange lande, i mange vestlige lande, har forbudt folk at handle i fysiske butikker. Så tjener Jeff Bezos selvfølgelig flere penge, fordi han gør folk i stand til ikke at handle i fysiske butikker. Han giver dem en mulighed for at handle uden at blive smittet af en virus, eller smitte andre med en virus, hvis man tror på, at det er et meget stort problem. Det er en helt anden snak. Så det vil Pelle Dragsted altså gerne have beskattet yderligere. Det er bare en forfærdelig, destruktiv og tåbelig idé, og det overrasker mig ikke et eneste sekund, at den slags kommer fra Pelle Dragsted. Jeff Bezos, han gør verden en tjeneste. Han gør verden til et bedre sted at være. Vi vil være fattigere uden Amazon, uden en udbyder, der på en meget nem måde gjorde det muligt at handle på nettet, finde varer på nettet til lave priser. Vi vil være værre stedt uden Jeff Bezos, men det vil Pelle Dragsted altså gerne straffe, fordi han har tjent penge på krisen. Og så tænker man sådan, hvis man ikke tænker særlig meget over økonomi og den slags, så tænker man, jamen det er da også forfærdeligt at tjene penge på en krise. Gud, hvor er det bare nederen, at man kan tjene penge på, og andre mennesker har det svært. Men hvis man tænker en lille smule dybere over det, så bliver man faktisk glad over, at der er folk, der kan tjene penge på kriser. Det betyder nemlig, at de har noget, som folk gerne vil have under en krise, altså som kan gøre folks kriseliv bedre. Så hvis jeg for eksempel sælger vand under en krise, lad os sige, at der har været orkan i Danmark eller et eller andet retning, alle har brug for noget rent vand, drikkevandsboringerne er blevet oversvømmet og forurenet og den slags, men jeg har tilfældigvis lige 27.000 millioner flasker rent vand, som jeg så begynder at sælge og tjener styrtende penge på. Er det så forfærdeligt, at jeg gør det? Nej, det er det ikke. Det er godt, at jeg kan forsyne mennesker, der har brug for rent vand, med rent vand. Selvfølgelig til en pris, som markedet vil tage, men jeg gør altså verden til et bedre sted. Ligesom Jeff Bezos gør verden til et bedre sted af at have Amazon og give folk mulighed for at handle, uden de skal stå lige over for hinanden og måske være i smittefar, hvis man er svag og alle den slags ting. Så en rigtig tosset nyhed,
Og en rigtig tosset holdning, som både Pelle Dragsted og Christian Weise, de står for her, meget, meget destruktivt. Men det overrasker mig ikke, fordi jeg har jo før haft fat i Pelle Dragsted og kommenteret på hans ting. For eksempel den her Facebook-opdatering, hvor han skriver noget om, at man bliver tvunget til at arbejde, og det er jo også en slags tvang. Fordi hvis man ikke arbejder, får man ikke penge, og får man ikke penge, så kan man ikke spise, og så kan man ikke bo, og alle den slags ting. Og han gør det også meget beskidt i det her indlæg. Et blandt mange tåbelige indlæg, han har lavet. Han kan også nærmest beskidt at være arbejdsgiver. Altså som om, at arbejdsgiverne udnytter folk. Arbejdsgiver udnytter ikke folk. De er en meget vigtig del af økonomien, og de som arbejdstager, der udliciterer man simpelthen en del af opgaven til arbejdsgiveren, fordi man ikke selv gider at slås med at lege bygninger og lave løn og vedligeholde kaffemaskinen og vedligeholde frokostordningen og betale cateringfirmaet og alle den slags ting. De fleste af os, de fleste mennesker, er rigtig glade for at have en arbejdsgiver, der klarer det for os. Man er sådan i et symbiotisk forhold til arbejdsgiveren, man er i et symbiotisk forhold med hinanden, man er ikke en slags parasit, når man er arbejdsgiver. Men det handler det her Facebook-indlæg om, så vi kan ret hurtigt udlede, at Pelle, han ikke aner et klap om moderne økonomi, om frivillig samhandel, om det, der egentlig gør verden til et meget, meget bedre sted. Nå, jeg tror, at vi skal prøve at give foderne et kald. Så jeg prøver lige at finde først nummeret til foderetten frem, altså deres hovednummer. Jeg har egentlig fået de her numre til nogle foder, jeg kan ringe til, men jeg synes egentlig, det ville være sjovere at ringe til nogen, der ikke rigtig var forberedt på, at jeg ringede. Jeg ved ikke, hvor meget prep de har fået, de her folk, men det kunne godt være, at jeg fanger dem på et lidt mere det rigtige ben, end jeg har fanget nogle af de andre mennesker på. Så første opkald her bliver altså til foderetten i København, inde i Hestemøllestræde. Det kan være, at nogle af jer har været der. Det er nok ikke særlig rart at være i foderetten. Jeg har sluppet indtil videre, sådan rent fysisk i hvert fald. Lad os prøve at se, om vi kan finde nogen, der vil snakke med os derinde. 99 68 73 00. Som vi er vant til i det offentlige, så er alle medarbejdere tit optaget. Og der giver ikke rigtig nogen, der kommer ikke nogen tid på, hvor lang tid der kan gå. Lad os lige prøve at give ham et enkelt minut, og så kan vi gå på hold igen. Og imens så kan jeg jo bruge tiden på og huske. Alle medarbejdere er stadig optaget. Vent venligst. Imens så kan jeg jo lige læse nogle kommentarer herinde. Ringer vi alle sammen? Ja, det kan være, der er andre end mig, der har ringet ind. Det synes jeg vil være sjovt, hvis... Hvor er det, skal du danke på det? Goddag, du taler med Lars Krag Andersen. Jeg har et problem, eller en udfordring, kan man sige. Jeg er af Gældsstyrelsen blevet instrueret om, at jeg skal have fat i en fod, fordi jeg skal betale nogle penge, men jeg har kun kontanter. Er det nogen, du kan sætte mig i forbindelse med? Er det en til, du er indkaldt? Nej, jeg har slet ikke indkaldt til nogen sag. Jeg har bare fået at vide, at jeg helst skal tale med en fod, fordi det er de eneste, der tilsyneladende kan tage imod min penge. Jeg har en skattegæld, okay. Skal du se, og jeg vil gerne betale nogle penge. Ah, okay, skattegæld. Okay, så du får en jurist, vores juristsekretariat. Et øjeblik. Ja, tak. Så har jeg lukket mikrofonen. Der er ikke nogen ventetone. Der er ikke noget som helst nu. Jeg ved ikke, om den person, jeg bliver stillet videre til, rent faktisk er der. Sagde hun jurasekretær eller noget i den retning? Den tæller stadigvæk, telefonen. Så jeg tror stadigvæk, jeg har forbindelse. Og I skriver alle sammen, at jeg skal flytte. Jeg kan ikke flytte med et tomt rør. Men ja, det er en kvinde igen, og det er lidt sjovt, at det kun er kvinder, jeg har talt med. Jeg har talt med to kvinder i Danske Bank, muligvis to kvinder hos Skat, to kvinder hos Gældsstyrelsen. Jeg har fået nummeret til to kvindelige
pantefoder, og nu taler jeg så med en kvinde i hos fogedretten. Så staten er en kvinde. Hvis staten havde et køn, så var den en kvinde. Fogedretten, det er Melini. Hej, du taler med Lars Krav Andersen. Hej. Hej. Jeg er egentlig sådan lidt af omvej blevet stillet videre til dig, fordi jeg har et problem eller en udfordring. Jeg er nemlig blevet sendt videre af Gældsstyrelsen til jer, fordi foderne til synlædende er de eneste, der kan modtage kontanter. Jeg har en skattegæld nemlig, og vil gerne betale den skattegæld, eller i hvert fald undersøge muligheden for at betale skattegælden med kontanter, og så er jeg blevet sendt videre til foderne, men de er ikke så nemme at finde numre på, så er det noget, du kan hjælpe mig med at stille mig videre til? Ja, altså, har du en sag herinde i fogedretten? Nej, det har jeg ikke. Den er oversendt til Gældsstyrelsen. Okay, fordi jeg skal jo først lige vide, hvordan og hvorledes det hele drejer sig om. Lad mig lige se, fordi jeg tænker, det er en jurist, du nok bliver nødt til at tale med. Ja, du har ikke bare stillet mig videre til en pantefod? Ja, så jeg er altså juristsekretariatet. Ja. Og jeg er sekretær for vores jurister. Okay. Så alt det med betaling og alt det der, det er slet ikke mig, du skal spørge om. Og hvis du skal snakke med en kontorfod, det er jo faktisk lige gjort. En, der hedder Slobodanka. Nå. Så jeg forstår ikke helt, hvorfor du bliver sendt videre herop. Men i og med, at der ikke er nogen sag endnu, eller så er det lidt svært også at vide, hvad vi skal gøre herfra. Men det er derfor, jeg tænker, du skal snakke med en af vores jurister omkring det her, fordi... lad mig lige se. Fordi det er åbenbart ikke... det har været muligt en gang at indbetale penge kontant med skat, men altså skat stejlede ret meget med udsigten til at modtage penge, og det gjorde Gældsstyrelsen egentlig også. Og så sagde de, at foderne... Jeg skulle komme ud og beslaglægge pengene hos mig, hvis jeg skulle af med penge. Ja, og alt det der. Ja, hvis du lige hænger på, så prøv at finde en jurist til dig. Tak. Så har jeg slået mikrofonen af igen. Nu kan jeg ikke huske, hvad hun hed. Hun var også et eller andet udenlandsk navn. Slobodanka. Ja, altså der er mange udenlandske kvinder, der arbejder i staten, åbenbart. Det er ikke noget galt med det, men det er jo åbenbart bare faktum. Kan jeg lige læse lidt igennem jeres beskeder her. John Hitler. Ja, det er også et dejligt navn. Du skal have fat i Radovan for Pusher. Han tager imod kontanter, guldbiler osv. Ja. Tror jeg også foderne gør, så de er sådan okay til at tage ting fra folk, når der er en sag. Ikke når der ikke er en sag, så kan de ikke. Ja, I kan godt lide hendes navn, det er da også et fint navn, Slobodanka. Det må være, ja, øst for Berlinmuren. Jeg kan næsten ikke læse nogen af jeres kommentarer højt. Så bliver jeg banet fra YouTube, sådan helt endeligt banet, mere end bare demonetized. Hun virker usikker, Lars. Straf det. Nej, men jeg er alt for flink til det. Alle juristerne, de er lige nede til møder og alt det der, men... Er det ikke sådan, jeg kan få dig til at sende en mail ind til os, og så kan jeg få en af juristerne til at kontakte dig, lige så snart de er ledige? Jo, jeg sender en mail, hvis det er. Det er helt fint, så tak for hjælpen. Ja, fordi det er sådan lidt, når vi ikke lige, kan man sige, har en fysisk sag, og om det skal overhovedet skal være herop til juristerne, eller om det skal være helt almindelig kontorfoder og alt det der. Det er sådan mere det. Hvad er forskellen på... En kontorfod og en pantefod. Jeg prøvede at læse lidt om det, men det er sådan lidt fremmed verden for mig. Ja, altså, det er lidt dumt. Det ved jeg sådan set heller ikke, fordi jeg sidder ikke som regel med de ting. Nej. Det er sådan lidt... Men hvis du kunne sende en mail, ville det være rigtig fint. Nu ved jeg ikke, om du har vores hovedmail.
Ja, jeg kan nok finde den, hvis det bare er, at det er inde på Hestemøllestræde og alt det der. Jeg kan også bare give dig den her. Det er den, der hedder Foged, altså foged.kbh, Ja. snabeldomstol.dk. Og hvis du i emnefeltet bare skriver ATT Juristsekretariatet, så kommer den til en af vores jurister. Okay. Ja. Ja, det er fint. Tak skal du have. Det er det bare så lidt. Det er godt. Hej hej. Hej. Nå, jeg er også lidt uretfærdig nu, fordi jeg har jo rent faktisk fået nogle numre til nogle foder. Jeg vil bare hellere snakke med folk, der er fuldstændig uforberedte. Så man kan sige, at jeg prøver at gøre livet lidt svært for dem. Men vi sender ikke en mail til fogedretten. Vi går ind og ser, om vi ikke i stedet for skulle ringe til. Så det er meget småt for jer det der, men jeg tror, hvis I forstørrer det lidt, så kan I godt se den mail, jeg har fået. Jeg har nemlig fået den her mail. Lad mig bare læse den. Hej Lars, kontakt mig venligst for nærmere aftaler omkring møde med indbetaling af kontantbeløb. I mit fravær kan du også kontakte min kollega, Maj-Britt Østersø, telefonnummer blub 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 blub. Og det er så Sanne Mortensen, der er pantefod hos Roskilde Fod 2, et eller andet den retning. Ja, hun boede i Roskilde ude på Universitetsvej nummer 2. Jeg tror, jeg starter med Maj-Britt Østersø, fordi det kan være, at Maj-Britt er den mest uforberedte af de to. Og det bliver typisk sjovere, når man er lidt uforberedt. Så 72, og nu må I ikke alle sammen ringe, fordi så kan jeg ikke komme til at komme igennem. 38, 11, 83. Så. Mig på Østerby. Jeg er ikke til stede i øjeblikket, men det er ikke en besked, og jeg ringer tilbage. Tak. Nå. Maj-Britt vil ikke tale med mig, så må jeg prøve at ringe til Sanne, selvom hun nok ved, hvad det drejer sig om. Vi ser, om Sanne vil snakke. Kan jeg ikke forstå, hvorfor hun ikke ville. Jeg er en flink fyr, der bare gerne vil undersøge muligheden for at betale min skat. Som en god samfundsborger. 72, 37, 43, 72. Sådan. Gældsstyrelsen, Sanne Mortensen. Goddag, Sanne. Du taler med Lars Krav Andersen. Ja, hej. Hej, jeg har fået en mail fra dig, fordi jeg har været sendt lidt rundt i systemet med en lidt usædvanlig skattesag. Ja. Jeg ved ikke, om du er... Du falder lidt ud nogle gange. Jamen, jeg kan godt huske sagen lidt, men det er jo fordi, normalt så modtager vi jo ikke skattesagen her. Men der er jo et sted, hvor man egentlig godt kan møde med betalingen, men fordi der er så mange penge, så skal vi jo have mennesker, der tæller dem op og tjekker, at de ikke er ægte og sådan nogle ting. Så du vil ikke bare kunne mødes, uden vi har lavet en aftale, hvornår du vil komme og indbetale den. Så det er muligt simpelthen at komme og indbetale skattegæld i kontanter? Aftale, men det er jo ikke noget, vi gør normalt. Det er jo ikke nogen praksis normalt. Okay. Men jeg synes, det må mere blive et møde. Vi må aftale. Men hvor kommer de penge fra? Det er jo sådan noget, vi nok vil spørge om. Jamen det er, altså, det er forskellige handelsaktiviteter. Det er sådan lidt, jeg spiller en del poker, og har også handlet noget cannabis og sådan noget, så det er der, de kommer fra. Men nu har jeg fået den her indkrævning jo, og så er jeg vel nødt til at betale på en eller anden måde med de penge, jeg har. Ja, altså, så vil jeg lige sige, at der er noget, der er en stor chance, og så er der
Jeg kan næsten, Sanne, jeg kan næsten ikke høre, hvad du siger. Du meget, går meget uklart igennem. Ja, hvad med her? Jo, det er meget bedre. Okay, ja. Det er jo sådan i de her coronatider, vi er jo hjemsendte. Så jeg sidder åbenbart et sted med dårlige forbindelser. Nå ja, okay. Men altså, hvis du vil møde med de her penge, så skal jeg jo, for det første, så skal jeg jo selv komme sammen med en kollega. Og så skal jeg jo advisere dem, der har den her kasseekspedition, for de skal også have mulighed for at tælle tingene igennem. Og det tager jo lang tid at tælle, tænker jeg, 4 millioner i kontanter. Ja, men nu... Så jeg skal jo have arrangeret en masse med nogle andre kollegaer, inden jeg kan sætte møde i stand. Det kommer jo lidt an på, hvornår du tænker dig at møde med den her indbetaling. Men sagen er jo, at jeg nok ikke har alle 4 millioner på én gang, så ligesom andre mennesker ligesom kan betale ting i rater, kan jeg så ikke også få lov til at betale det sådan i rater af... Skal vi sige 100.000 eller sådan noget? Jo, men så vil du stadigvæk skulle lave en aftale med os. Du vil ikke bare kunne dukke op. Okay. Fordi der skal stadig være nogen, der skal sidde og tælle pengene og lige at tjekke, at det ikke er falske. Og 100.000 er alligevel også noget. Og vi skal være to om at tælle pengene. Ja. Det er med sikkerhed, ikke, at jeg tæller forkert, og så viser sig måske, at der mangler 1.000 kroner eller bare 100 kroner eller et eller andet, jamen så er fanden løs i laksegade, hvis jeg må være så fri, ikke? Ja. Så det er ikke bare, jo, hvis det var bare 200 kroner, dem kan man hurtigt tælle, men når det er så mange penge, så skal vi være to om at tælle dem. Ja, og hvor... Så det kræver lidt, at man indgår en aftale. Hvor kan jeg, altså hvor vil det foregå henne, sådan rent fysisk? Jamen, altså det er jo faktisk Skattestyrelsen, de har en motorekspedition, der ligger ude i Høje Taastrup. Ja. Så det vil være efter aftale. Jeg skal jo ringe til en leder derude og spørge, kan jeg komme med en kollega, og har du også noget mandskab, der kan sælge de her penge? Ja. Så det vil være fire medarbejdere, vi lige skal bruge til den her opgave. Og det var voldsomt alligevel for at bare give jer nogle penge. Jo, men det med at i hvert fald minimum to, ikke? Ja. Det er til at tælle både før og efter, ikke? Og de penge bliver jo talt i overværelse af dig, ikke? Ja, selvfølgelig. Men det er okay med jer, at pengene kommer fra aktiviteter, som, skal vi sige, statsmagten måske ikke bryder sig synderligt om? Altså, det er jo sådan noget, vi vil spørge ind til, når du møder med dem. Så kan det jo også godt være, at vi må sige, jamen, er det noget, der skal videregive til noget kontrol? Altså kontrol med, om pengene er ægte, eller kontrol med mig? Nej, altså mere med, altså lad os nu sige, at der kommer en med en eller anden med 1 million kroner i kontanter, ikke? Og pandepoden så tænker, jamen hvor kommer de her penge fra? Vi har jo også pligt til at indrette videre i systemerne, ikke? Mm. Men det med, at du spørger til det, ikke? Og så svarer jeg, ikke? Ja. Hvad vil det betyde? Bliver jeg så sat fast derude, om jeg så må sige? Overhovedet ikke. Nej. Nå, okay. Det gør du ikke. Okay. Jamen, men det er jer, der står for den efterforskning, eller videregiver til politiet, eller nej, hvad? Nej, det er det. Nej, det gør vi ikke. Det gør vi ikke. Så det er politiet, at det er jer, der finder ud af? Nej, politiet har jo ikke noget med det her at gøre. Nej, det tænker jeg heller ikke. Pantefoden har jo mulighed for at rekvirere politiets hjælp til assistance, hvis man skulle ud til nogle rigtig grimme personer. Ja, men jeg er ikke så grim. De skal jo kun assistere og sørge for, at det foregår under ord og alt det her, ikke? Men de kan jo ikke gå ind og lave sagsbehandling eller efterforskning eller noget. De skal bare sørge for sikkerheden, ikke? Jo, okay. Eller omkring pantefoden, eller hvem det nu er. Det kunne også være nogle andre myndigheder, der var ude, ikke? Ja. Hvor man bruger... Altså politiet som assistance, ikke? Til at holde ro og orden, ikke? Ja. Så, men de vil ikke komme ind i sagsbehandlingen. Nej, og jeg tænker, hvad gør I så med pengene, når I så har dem? Så kan I godt få lov til at sætte dem ind i banken, fordi sagen er, at jeg har ringet til... Nej, ja, altså de går jo ind i vores system, ikke? Ja. De går ind i en kasseekspedition, og så ved jeg altså ikke lige, hvordan Skattestyrelsen gør, men jeg tænker, de går vel ned en gang om dagen og afleverer. Det ved jeg ikke. Altså, det er jo deres forretningsgang, den kender jeg ikke, men så bliver det jo sat ind. Okay. På en konto, og så bliver de jo så overført. Altså, det vil jo være manuelt, så der kan måske gå 8-14 dage, før man kan se pengene inde på din bestandsdag, ja. Ikke? Men det må I det altså jo... godt, fordi jeg må jo ikke, jeg har jo talt med banken, og de var jo nærmest ved at besvime, da jeg sagde, at jeg gerne ville sætte nogle penge ind og overføre dem til skat. Men der gælder andre regler for jer. Det er også,
det er også det, vi normalt siger til folk. Altså, vi kan ikke tage penge imod penge normalt. Du må gå ned i banken, så må banken overføre pengene til os. Så banken, de kan godt. Det er mere om de her hvidvasket, om det er noget, de vil være medvirkende til. Det ved jeg ikke. Ja, okay. Men hvornår? Vi, altså, udgangspunktet er, at vi nægter jo ikke borgere at betale. Sådan. Jeg følte, indtil jeg kom til at snakke med dig, jeg tror, jeg har snakket med 7 andre medarbejdere, det har føltes lidt som, at I ikke vil have mine penge indtil videre. Jo, det ved vi godt. Det er bare, at vi modtager normalt ikke kontanter. Nej. Okay. Kan jeg så med det samme lave sådan en slags betalingsaftale med afbetaling i rater, eller hvordan foregår det? Sådan foregår det vel, når man skal betale en hver anden skattegæld, der kan man få sådan en rette aftale. Ja, altså man kan lave noget, der hedder frivillig indbetaling, men jeg vil så sige, at i din situation, der vil det være lidt op ad bakke. Fordi hvis du skal lave en aftale hver gang med at møde inde i Høje Tostrup, ja. Og man skal tage penge og gøre alt muligt, men altså, det er jo så det, man må gøre, ikke? Men jeg vil da klart opfordre til, at det er noget, man måske kunne gøre ved nogle bankoverførsler, ikke? Jamen det vil jeg også mægtig gerne, men jeg kan bare ikke, altså de vil jo ikke have mine penge, og jeg har ikke nogen økonomi inden for bankerne, om man så må sige. Al min økonomi er enten i bitcoins eller i kontanter, så det er bare meget, meget svært for mig at overføre den slags ting. Altså jeg vil måske, muligheden for at overføre bitcoins, det kunne være nemt for mig. Ja, det tager vi jo heller ikke imod. Nej, nej, det gør jeg ikke. Nå, men hvornår kan jeg så komme ud af? Jeg kender ikke engang, altså jeg ved ikke engang, hvordan man handler og bruger bitcoin. Altså det er totalt... Ja, det er jo meget nyt for de fleste mennesker. Hvad siger du? Ja, det er meget nyt for de fleste mennesker. Ja, det er det. Ja, men hvornår kan jeg så komme ud? Men hvad er det, du siger, du gør det i? Er det... Det er mange forskellige ting, altså det er lidt spekulation i bitcoins, det er nogle pokerturneringer, og så har jeg også lidt en fortid med at handle med grønne planter, og der stammer en del af pengene også fra. Ja. Så det er altså ikke, det er ikke noget slemt, altså der er ikke nogen, der er kommet til skade, det er bare frivillig handel med mennesker. Ja. Men vi er ikke ude i sådan noget menneskesmugling og alle mulige andre, altså... Nej, det gør jeg det ikke i... Ulovlige aktiviteter. Altså staten mener jo nok, at handel med grønne planter er en ulovlig aktivitet. Men det er sådan i den kaliber, det er ikke, de er ikke farvet røde og sådan noget, det er ikke fra bankrøveri og den slags ting. Nej. Men altså, du siger, det er bitcoin og pokerspil og sådan noget, du har... Ja, og cannabis-salg også lidt. Men altså, hvis du vil komme en dag, hvor mange penge har du så med? Jeg tænker måske retter bare 150.000 kroner eller sådan noget. Det skal lige passe sammen med mit flow, kan man sige. Ja. Og jeg ligger ikke lige, jeg sidder ikke lige unge på 4 millioner sådan lige nu. Nej, nej. Oh, er der nogen? Ja, kan du høre mig stadigvæk? Ja, det kan jeg godt. Så nej, det er nok det, i den der størrelse 150.000 kroner eller sådan noget, men det er vel også sådan okay afdrag om måneden, kan man sige. Men jeg tænker bare, at det vil blive meget besværligt, hvis du... Du falder lidt ud i gensande. Jeg ved ikke, hvad du gjorde før. Ja, hvad med her? Jo, det er meget bedre her. Der. Ja. Jeg tænker bare, at det vil være lidt op ad bakke, for det vil være rigtig mange gange, du skulle komme med de her kontanter. Jo, hvad siger min lommeregner her, hvis jeg siger 4 millioner, så jeg siger, at man kan få det rigtige antal nuller, så er der en der delt med 150. Ja, prøv lige at give mig dit personnummer, fordi det kan jeg ikke huske. Mit personnummer er 081280. Ja, 081280, ja. 1201. Det var jo sidst, du jeg kiggede på din fase. Det kan jeg jo ikke huske. Nej, det er klart. Jeg har også lige delt 4 millioner med 160.000. Det er 26 rater. 26 to tredjedel rater af 150.000. Så der går lige godt og vel et par år med det. Ja. Fordi jeg tror nok noget af det, du min
kollega skrev om, den er ikke sendt til inddrivelse endnu, den rate, men der er rykket for den. Men vi har jo nogle andre restskatter over i vores inddrivelsessystem. Ja. På cirka 4,1 millioner. Som du så skal lægge oveni. Hvor? Jeg kan se, at jeg har to rater her. Er det næsten være nemmere? Hvor meget er det, siger du? For det er lidt nyt for mig. Har jeg 4,1 millioner og de 3,9? Ja. Det må jeg nok sige. Nå. Skal vi se? Vent lige, jeg skal lige kigge på noget her. Altså, jeg har to retter restskat fra 2019 på 1.901.000 kr. Og så må der være en tredje. Ja. Så hvad skylder jeg totalt set? Kan du se det? For det kunne det være meget interessant at vide. Altså, hvis jeg lige sådan bare kigger ned i bundlinjen af det her billede, men så er det jo fordi, der er noget, der ikke er sendt helt til inddriven. Der står altså en saldo på 8,3 millioner. 8,3? Nede renter. Åh. Ja, nede renter. Det var godt nok voldsomt, og så tager det jo dobbelt så lang tid. Så tager det 52 måneder ja. At betale det af. Ja. Uden at regne med renter. Jeg kan ikke lide rentesregning så godt i hovedet. Nej, men det er også... Bare lige kigge her... Men hvad er årsagen til, at du får sådan nogle kæmpe store restskatter? Jamen, staten vil bare gerne have mine penge, vel? Ja, men er det nogle tal, du selv har været inde og indberette, eller hvordan hænger det sammen? Jeg har lavet sådan lidt overslag på min økonomi, ja. Okay. Jeg skal lige prøve lige at slå det op her i et andet system. Millioner. Hold op, jeg kan vide, hvor. Ej, de andre... Jeg prøver lige at tjekke op. Skal bare lige... Det er fordi, jeg sidder med og laver venstrehåndsarbejde. Jeg har telefonen i den ene hånd. Og... Bare ja. 08.12.80, og så var det 12.01, eller hvordan? Ja, lige præcis, ja. Ja, jeg prøver lige at... Altså nu er der jo restskatter fra flere indkomstår, når jeg kigger på 2018, ikke? Der er det næsten været nemmere, hvis du gik ind på skat.dk og slog din årsopgørelse op. Ja. Men der er en restskat på 5.855.146 kr. Okay. Og så den fra en restskat fra 2019, jamen jeg sidder nærmest og tænker, jeg må læse dobbelt her. Men der er saldoen på 11.969.250 kr. Og det er totalt, altså det er summen af alle tallene? Ja, altså det er restskat på indkomstår, jeg lige har nævnt de her to. Okay, så 11 er de lange, ja, rigtig så lange. Det samlede tilsvar for både 18 og 19, det er på 18 millioner. Er du sikker på, at det er korrekt? Altså, det er lidt nyt for mig. Jeg er ret sikker på, at jeg kun skyldte de 4, men nu siger du så 18. Det er det højeste bud, jeg har hørt indtil videre. Ja. Næsten. Ja, men jeg skal lige prøve at kigge her. Hvis jeg går ind og læser på din årsopgørelse for 2019, ikke? Der står der, at du mangler at betale 11.990.570 kr. I skat. Ja. Nu skal jeg lige have... Jeg prøver lige at kigge på din årsopgørelse her. Ja, tak. Det er ikke nogle tal, jeg lige selv har kunne finde det her. Det overrasker mig lidt, vil jeg sige. Du har selv angivet nogle tal på tastel. Men det stammer... Privat dagpleje, hushjælp osv. 9.999.999. Og så står der anden personlig indkomst på 9.999.999. Og det er altså nogle tal, du selv har indberettet. Okay, og så står der også noget lejeindtægt, sommerhus, værelse på det samme. Ja.
Ja, jamen jeg har også en ret, altså jeg Og det har er jo ret din egen mange, jeg har tal, ret mange men jern jeg i er ikke ilden. sikker på, at det er korrekt. Har du Jamen jeg en tror skattepligtig indkomst på 21 millioner i 2019? Jeg har en ret stor økonomi med ret mange jern i ilden, så det skal nok passe. Altså, jeg sidder ikke lige Ja. med bøgerne foran mig nu. Bogholderne er sendt hjem for i dag, men det skal nok passe, ja. Fordi nu skal jeg lige prøve at kigge på 2018. Ja. Jamen, der har du indberettet det samme, stort set, Okay. med det der privat dagplejehushjælp på 9.999.999. Ja. Men Så altså. det er din egen tal. Jeg troede bare, det var skat, der havde lavet nogle reguleringer eller et eller andet, men det er Okay. det ikke. Det er Ja. din egen tal, du selv har Så hvis indberettet. jeg vil komme af med det på en nem måde, kan jeg så bare gå ind og ændre det tilbage til 0? Så kan jeg slippe for at betale de penge. Altså, du skal jo indberette ud fra det, du har tjent. Men der vil jeg sige, der skal du altså ringe til Skattestyrelsen. Det tør jeg ikke Ja. udtale mig om, Men kan vi ikke, hvordan du altså kan magte det her. man skal jo holde Hvad staten i siger du? gang, og du skal have et arbejde og sådan noget, så hvis jeg skal ned og betale det, hvornår kan jeg så begynde? Jamen, jeg er nødt til lige at kigge her. Ja. Men du vil simpelthen lave en aftale om at komme med noget betaling. Er det, Ja, kan vi ikke lave jeg sådan hører dig sige, eller kan vi ikke lave sådan der en vil jeg så bare tentativ lige kigge aftale i om, min at jeg kalender her. begynder at betale, Hvad siger du? ja, kan vi ikke lave sådan en tentativ aftale om, at jeg måske begynder at betale nogle penge til jer? Jo, men jeg skal jo vide lige præcis, hvornår du kommer, og så skal jeg jo have allieret med baglandet. Ja. Fordi det her, det altså. Jeg sidder jo i Gældsstyrelsen, og dem, der skal tage imod penge, de sidder i Skattestyrelsen. Og det er kun fordi, de har en kasseekspedition, for de havde de ikke den kasseekspedition. Så skulle du faktisk møde et tredje sted, og så skal Pantefogeden køre pengene ned i banken med kvittering. Og, så jeg skal ligesom have nogle kollegaer. Så jeg skal have en eksakt dato for, Ja. hvornår du vil komme. Ja. Og så lige give dem en early warning, og så også sikre, at jeg selv kan være der. Ja, men hvornår passer dig? Altså, jeg er i Danmark sådan relativt tit, i hvert fald mere end de der 180 dage om året, for det Ja. meste. Så hvornår kan vi sige? Jamen, hvornår er du i Danmark næste gang? Jamen, Fordi nu har lige. i næste uge på et tidspunkt, tænker jeg. Med sådan den, Ja. måske onsdag den Jeg 7. har eller sådan noget noget. i, ja, måske onsdag, den er måske lige. Det var måske lige ja, Torsdag. Jeg er relativt fleksibel. jamen, jeg er der faktisk, altså, jeg er der mandag og lidt tirsdag, men onsdag, den er, men torsdag eller fredag? Altså Mandag, nej, torsdag onsdag. den 8. eller fredag den 9. Okay. Jamen skal vi så ikke sige. Men så må du lige, hvis du finder ud af det i løbet af ugen om det, fordi det er også noget med tidspunkt, og jeg ved ikke lige, hvornår de åbner. Nej. Når jeg tænker, ja, de er der jo nok om formiddagen, ikke? Jo, Og så vil jeg jo. også gerne vide, hvor mange penge du kommer med, da vi Jeg kan ikke bare komme allierer. med hvad jeg nu har. Ja. Jamen det kan jeg ikke. De skal vide, hvad jeg kommer med. Nej, det er bare, altså, det er jo fordi, det tager måske ikke så lang tid at tælle 100.000, eller hvis du kommer med 4 millioner. Nej, Det er mere det kan sådan man bare sige. indføler. Det er ikke noget, du bliver bundet op på. Okay. Men det med, og hvad er det for nogle sedler, du kommer med? Er det Det er nok relativt små, små sedler. hvad siger du? Altså 200 kroner tror jeg, det er sådan broderparten af sedlerne. Det er nok i 200 Ja. kroner, vil jeg tro. Og du skal tænke på, at jeg går ud fra, det danske penge, du kommer Ja, med, ikke? det er danske penge. Ja, fordi 500 eurosedler, dem må man jo slet ikke bruge herhjemme. Så dem kan man ikke have med. Nej, de er bange for, at folk de har Ja, deres men egne penge. du kan slet ikke bruge dem nogen steder, og bankerne tager heller ikke imod dem. Nej, at 1.000 kroner går nok samme vej, vil jeg tro. Jeg tror, det er direktøren for Jyske Bank. Han er Nå, meget okay. uglad for 1.000 kroner, så vi ender jo nok Ja, over i det ja. kontantløse på et eller andet tidspunkt. Ja. Ja.
Så, men i hvert fald, hvad var det, vi blev enige om? Var det fredag den 8. der var sådan var foreløbig dato? Altså, der er torsdag den 8. oktober og fredag den 9. oktober. Okay, så lad os tage foreløbig torsdag. Jeg har nok voldsomt tømmer med fredagen, så torsdag er nok bedre. Men altså, når du finder ud af præcis, jamen jeg kan, eller det ved du måske allerede nu. Jeg er ret sikker på det, men vi kan godt lige skrives ved på mail. Ja, du har min mail, ja, som jeg så kan bekræfte. Men altså, jeg vil sige, alle dage næste uge, bare ikke onsdag. Bare ikke onsdag? Okay, det skriver jeg i kalenderen. Nej, der kan jeg se, der har jeg nogle andre udvækstforretninger, som lidt forskelligt. Ja. Men ikke nogen på 4 millioner? Jeg har så også nogle møder, både den ene og den anden. Ja. Jamen, jeg skriver en mail til dig, som vi lige aftale nærmere der i næste uge, så ja, ikke onsdag, men alle de andre dage. Ja, og så vil jeg også, jeg kan også se her om torsdag eller om mandagen, der om formiddagen, der er jeg også optaget. Men onsdag og torsdag i næste uge, der er indtil videre ikke noget i kalenderen. Ja, jamen, det var fantastisk. Jeg tror endelig, jeg har fået løst udfordringen her, måske. Det håber jeg lidt. Ja, tak skal du have. Det håber jeg. Men jeg skal jo selvfølgelig ned, hvad du har oplyst, ikke? At du har de her penge fra salg af, eller spekulationer i bitcoin. Og poker og cannabis. Det er ja, ja. Det eneste, jeg ikke lige rammer, det er prostitution. Ellers så rammer jeg de der klassiske kategorier. Ja. Jamen, det er dejligt. Vi snakker nok ved. Det gør vi. Det er godt. God dag. Ja, tak i lige måde. Hej. Det var relativt interessant. Hun havde mere brugbar information end de fleste andre, jeg har talt med. Så lidt recap. Jeg er blevet sendt rundt i systemet. Banken vil ikke have mine penge. Skat vil ikke have mine penge. Gældsstyrelsen vil have mine penge og ikke have mine penge på samme tid, fordi hende her arbejder i Gældsstyrelsen, men jeg er alligevel blevet sendt videre fra Gældsstyrelsen over til hende på en eller anden måde. I må ikke spørge mig, hvordan. Så på et eller andet tidspunkt i næste uge kan jeg nok træffe en aftale om at komme ned på motorkontoret i Tostrup, fik jeg det til, og så indbetale nogle penge til hende i krøllede 200 kroner, og hun lød sådan lidt spids omkring, hvor de her penge stammede fra, og hun lod mig vide, at hun ville skrive ned, at jeg havde oplyst, at det nok var noget med noget poker og bitcoin og den slags ting. Det kunne blive en interessant video. Jeg vil lige overveje, hvordan jeg skal rykke på det herfra. Fordi jeg kommer jo nok i al ærlighed ikke til at betale de 4 millioner eller 18 millioner, eller hvad nummergeneratoren, hun havde siddende foran sig, sagde. De 18 millioner var faktisk ret nye for mig. Det anede jeg ikke, jeg skyldte. Jeg troede kun, jeg skyldte 4, men penge er bare tal, og tal kan ændre sig op og ned, åbenbart, inden for skat. Men i hvert fald lige meget, hvor mange millioner gælden er på, så har jeg ikke tænkt mig at betale den i virkeligheden, fordi jeg anser jo skat som et onde. Skat er udelukkende noget, som man betaler for ikke at komme i fængsel, og fordi jeg har sådan et lidt, skal man sige, liberalt forhold til det med at sidde i fængsel, så er det ikke noget, jeg har lyst til at give til folk. Men det kunne jeg lige... Det kunne alligevel være Det kunne alligevel være ret sjovt at møde op med nogle penge. Lad os sige 1000 kroner i 1 kroner eller 50 øre eller sådan noget der retning. Og så se, hvordan den her procedure er med kamera spændt fast til brystet og GoPros og livestreaming og alle den slags ting. Så det er noget, jeg vil overveje at gøre. Og jeg er sikker på, at i chatten er der et overvejende flertal for, at jeg skal lave en eller anden form for livestream nede fra indbetalingsstedet. Det kunne være en lille bit smule morsomt, og jeg er sikker på, at de ikke vil synes, det er særlig sjovt at blive livestreamet til YouTube, fordi indtil videre har de jo ikke vidst noget om, tilsyneladende, måske om, at det var live, og der kom nogle videoer ud af det, hvor man ligesom kunne se det lidt mærkelige i systemet. Og ja, vi kommer over 1000 viewers, det tror jeg er en slags rekord, men jeg har nok ikke så meget andet til jer her i den her stream. Så jeg vil bare afslutte med at gøre en lille smule reklame for mig selv og min
små, i virkeligheden små indtægter. Hvis I synes, min kanal er værd at støtte, så har YouTube jo for lang, lang tid siden demonetized mig. Altså, jeg tjener ikke nogen videoer igennem YouTube på at lave de her ting, uanset om, hvor mange views jeg har, om jeg har 1 million views om måneden. Det har jeg haft på et tidspunkt, det har jeg ikke lige nu. Nu ligger jeg sådan relativt stabil på omkring 250.000 views om måneden. Men hvis I er glade for det, jeg laver, og ligesom er glade for, at der er nogen, der laver den her slags indhold, og de måske ikke selv har lyst til at rode sig ud i det med statsmagten på den måde, så hop ned i beskrivelsen til en af mine andre videoer, for jeg har glemt at sætte det på den her, og så find min Subscribestar, hvor I kan støtte mig med et lille bitte månedligt beløb, så er det meget nemmere for mig at lave den her slags aktivisme, den her systemkritik og de ting, jeg nu går og laver. Så overvej det. Og hvis I ikke gør det, er det også fint, og dem, der allerede gør det, tusind tak for, at I gider at støtte det her lille mærkelige foretagende. Men det er faktisk alt, hvad jeg har til jer for i dag. Tusind tak, fordi I gider at